Hej alle sammen, velkommen tilbage til Mercury Farms. I dagens episode, der skal vi faktisk have fat i vores TV10'er. Fordi den lå jeg lige rodet med i går aftes, og den er faktisk i så slem en forfatning, at jeg nok er nødt til at køre over til forhandleren med den. Fordi den får jeg overhovedet ikke tid til at lave på noget som helst tidspunkt. Så den kører vi lige over til ham med, og så kan han lige få lov at kigge på den. Og han har faktisk lov at have åben nu klokken 6:30. Det er ikke så tit, de har åben så tidligt, men det har de lige i dag, nu når jeg kommer med min helt hvide traktor. Jeg burde nok have vasket den, inden jeg kører over til reparation med den, men må ikke, at de har en vasker derovre. Det tror de har. Så skal vi ind og se, om vi kan ramme den lift derinde. Eller ramme. Den er faktisk lige fremme. Og sådan der, så sætter vi den lige der, og vi slukker lige noget lys, hvis jeg kan finde ud af det. Det kunne jeg godt. Sådan, og ud. Og så skal vi lige have den hævet. Så er det meget nemmere at komme til at skifte olie. Sådan der. Og så skal vi bare hjem igen. Og så skal vi have fat i en lille gødningsbreder og en traktor, og så skal vi lige over have gødet Mark 26, som er noget af det første, vi lige laver i dag. Jeg kan faktisk hoppe over hækken her. Jeg burde måske bare lave et hul. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke lige lander ned oven over et eller andet implement eller maskine eller nej, jeg ved ikke lige, hvad man kalder dem. Nå, vi skal have fat i vores lille gødningsbreder, og den står der, og den er nok tom. Og hvor lille en traktor skal vi bruge til det? Jeg tager lige den her. Og så håber jeg, at jeg har noget gødning liggende et eller andet sted. Og vores dejlige græs, det er snart klar til at blive presset. Men det er ikke sikkert, at jeg lige når det i dag. Det er i hvert fald ikke planen, jeg skal nå det i dag. For jeg skal jo lige have gjort nogle andre marker klar. Og jeg kan også se, at vores uld derovre, det skal vi nok lige have hentet lidt. Det kan vi lige gå over og kigge. Nej, den er ved at fylde den lille palle op faktisk, som jeg var en lille smule reg for, den ikke ville. Så nu står der faktisk snart 40.000 liter derovre. Det er rigtig godt. Og det kommer til at give rigtig meget. Og nu skal jeg have fundet vores lille Fiat. Satte jeg ikke den herinde et eller andet sted? Måske herinde. Ja, det gør jeg da. Og så skal vi have fat i noget gødning. Det er den blå derinde. Det er ikke meget, vi skal bruge faktisk. Så det klarer vi sikkert nemt med den chat, der er der. Og må ikke den traktor her, den er så lille, at jeg kan komme derover uden at skal åbne den anden port. Det er ikke sikkert, jeg kan det. Nej, jeg burde nok lige have åbnet den anden port. Det gør jeg. Det var dumt, når portene de rent faktisk kan åbnes. Så det er dumt ikke at gøre det. Gør pas på, at jeg ikke rammer vores færgus. Selvom det sker ikke noget ved at køre dæk mod dæk. Det har jeg faktisk er til prøvet. Når man lige skal tæt på en anden, det er sådan set en mest, når man holder ude i marken to mand og skal holde middagspause. Så er det faktisk rarest, at man lige kan holde helt ved siden af hinanden og spise, og så kan man lige åbne en dør, og så kan man også sætte og snakke lidt samtidig. Hvilket jo er meget mere hyggeligt, end man sidder selv. Og jeg tror, vi får slet ikke brug for alt det, der er i den her. Men jeg tror egentlig bare lige, at jeg fylder det hele i. Så jeg ikke lige pludselig holder. Nu må den gerne begynde at tømme. Det gjorde den der. For ellers så holder jeg måske lige pludselig, og så har vi ingenting tilbage. Og så skal jeg til hjem igen. Det har jeg overhovedet ikke lyst til. Den her, den kan vi sætte der. For den skal vi faktisk bruge til at køre pallen på plads med igen bagefter. Kan vi lige slukke. Sådan. Så er det den her tur, og op med den, og luk præsending, og så skal vi over til Mark 26. Det var faktisk overhovedet ikke Mark 26, vi skulle over til, det var Mark 30. Men pyt med det, det er ikke første gang, jeg tager fejl. Det her, det ser faktisk ret mystisk ud, men det gør det, fordi der hvor vi har kørt med den her stubfræse, hvor vi bare har haft den sænket hele tiden, uden egentlig at lave noget med den. Der
har den faktisk lagt et lag gødning, mærkeligt nok. Så når jeg er færdig her, så kan vi faktisk se, hvor vi kører med stubfræseren. Og den bruger ikke så meget. Jeg så faktisk lige den mistede procent ret hurtigt, og jeg tænkte, åh nej, jeg har overhovedet ikke nok. Det var forkert knap, Roso. Det gør vi ær til, det der. Den marka, den vil jeg faktisk bare ret hurtigt gerne have sået til. Så vi kan få en hel masse ud af det. Det kommer til at tage noget tid med min lille såmaskine. Så skal vi lige lidt længere herover, så vi egentlig også får overlappet. Det er faktisk ikke så nemt at se, når der lige pludselig kommer et eller andet Great Demanded Garden Center. Det må faktisk egentlig gerne skrive, om det var bygge eller ved, eller hvad det egentlig var, der var Great Demand på, i stedet for at den bare skriver, hvor jeg kan køre hen med mit Great Demand. Vi får jo ikke så meget ud af, ja, så skal jeg jo selv gå ind og kigge, det kan jeg også nemt, men det var lidt rarere i 17'eren, synes jeg, hvor der stod, at det var på hvede eller uld, eller hvad det nu var. Ja, det kommer til at se lidt mystisk ud, når vi kører her, men når jeg får det så til, så skulle det egentlig gerne være sådan, at marken egentlig ligner sig selv hele vejen igennem. Med masser af dejlige solsikker, tror jeg, er blevet enig med mig selv om, at jeg skal have sået. Nu skriver den faktisk op i højre hjørne, at der ikke er mere plads til uld. Så det er vi nødt til lige at tage hånd om. Hov, vi går lige sådan der. Og når vi så har været hjemme og fået fat i... Jamen det kan være, at jeg skal lige nøjes med at skifte en uldpalle til at starte med. Fordi jeg er nødt til lige at skal hente fire ny og sat over. Så vi kan, så får vi jo lynhurtigt 40.000 liter med. Jeg håber, jeg har købt dem på 10.000 liter. Det er i hvert fald min plan. Derfor kan det jo godt være, at jeg måske er kommet til at købe nogle, der er lidt mindre. For det lyder faktisk lidt utroligt, at de allerede er blevet fyldt. Det er ikke helt min plan, at jeg skulle til at lægge og køre så meget uld egentlig. Men det giver nogle penge. Og hvis jeg nu bare... Ja, jeg har set, der står no more space to place new pallets of wool at sheep. Står der. Ved foran. Det er jo klart, det er jo en sted, der giver uld. Og den her, den kan vi nemlig lige nøjagtigt bare tømme. Det kunne jeg ikke. Hvorfor kunne jeg ikke det? Det kunne jeg der. Og så ind med den her. Jeg tror ikke, der er behov for at vaske den lige nu. Jeg ved faktisk ikke lige, om vi skal bruge den senere i dag. Det tror jeg ikke, så det er faktisk ikke min plan, at vi skal bruge den senere, men derfor kan jeg jo godt have taget fejl. Så når den slukker vi der, så skal vi have fjernet de uldpaller der. Dem kan vi jo lige så godt se, om vi kan få læsset op i den lastbil her, eller i hvert fald den ene. Og det gør vi ved at trykke på... Det kan jeg ikke huske. Der er et eller andet med, at de her... De nu trykker på... Den der måske. Det gør vi ikke. Nu skete der noget. Nu rykker det i lastbilen. Så åbner... Jeg ved ikke, hvorfor den altid åbner den ene side, men det gør den. Og det er lige netop den forkerte. Så lukker vi den igen. Og så skulle den egentlig gerne åbne herover. På et tidspunkt. Det gjorde den der. Så jeg ved ikke, om det er lige mig, der laver en fejl, men jeg er nødt til at åbne den ene side, før jeg egentlig kan komme over og... Kom over og åbne den anden. Jeg skal faktisk bruge en anden knap, så det virker utrolig mystisk. Og min palle gaffel er den der. Bum, på med den. Og hvad har vi? Der er reklamer på de to derinde. Sig mig, har jeg købt en uden reklamer på? Eller har jeg købt to almindelige? Jeg vil jo faktisk sige, at det er den her. Der er ikke ret meget i, men jeg lige prøve at stikke gaflerne ind i, så kan jeg da se, hvor meget der er i. Hvis jeg ikke kommer til at rykke med den, det skulle jeg helst ikke. Der er 1000. Den skal vi da i hvert fald have fjernet. Det gør vi ikke sådan der. Hvis det havde været en køreprøve til at tage trukkort, så har man dumpet. Det gør man i hvert fald, da jeg tog trukkort for mange år siden. Det værste var faktisk egentlig, at hvis man kom til at bakke ud af en palle, det måtte man ikke. Så dummer man lige med det samme. Det var faktisk, nu ved jeg ikke, hvordan det er nu, men det var utrolig nemt at bestå et truksertifikat dengang.
Man skulle, det man egentlig skulle. Nu ved jeg godt, du kan ikke lige helt sammenligne det med, med det her, vi kører og laver her i farmen, men nu var jeg jo alligevel i gang med at snakke om truk. Man skulle kunne 8 forskellige ting udenad, og de 8 ting, det var, hvad der skulle være på sådan en mandskabskurve. Det her, ikke? Det kan godt have en udvikling sig til at blive et uvenskab mellem mig og så den palle der. Så vil jeg gerne have lov at bakke. Tak. Så skal jeg lige se, hvor meget der er. Nej, så kommer der en ny. Det var da dumt. Det tænkte jeg da ikke lige på, der gjorde. Men det gjorde der. Der er også kun 1000 i den her. Nå. Ja, så må der jo have kommet en helt frygtelig masse paller, uden jeg egentlig har opdaget det. Nå, det er jo lige meget. Jeg har nok haft noget andet at tænke på. Men nu tager vi i hvert fald lige den her. Så sætter vi lige den der nye boks ind, der gerne skulle være 10.000 liter i. Det er den med reklame på. Nu trykker den helt op mod forenden. Det er da også træls, at den lige skal gynge sådan der. Men jeg kan gå ind og lave det om i alle episoder. Det er jo også træls, at jeg skal gå ind og så lave om, at jeg ikke vil kigge bagud, når jeg bakker. Den der tager vi. Så håber jeg har den med nu. Det er derfor man ikke skal kigge. Man skal ikke have kamera til at ændre sig, når man bakker. Nu sætter vi. Det er nok cirka der den skal stå. Så. Det var det job. Så kan den følge. Nu kan der være 11.000 liter herovre. Og den har den ikke besat her. Og nok lige at sætte pallegaflen af, men det fik jeg ikke lige gjort. Sådan, og lastbilen den kan bare stå åben. Vi skal også lige se, om vi foran de ikke skal have noget græs i dag, så jeg kan komme af med det græs, der står derude. Det skal også gøres lidt ren, og de, ja, det var, jeg tror faktisk, at jeg kom af med alt det græs derovre. Nu skal jeg lige have den der gødning, der er kørt væk, håber jeg. Det kan vi lige prøve at kigge, hvad mark 45. Jo, den er nødt til at gøre noget ved, inden den skal gødes. Og det var da dejligt at se, at der kom noget gødning hernede, faktisk. Den tager vi. Og den her lille Fiat her, den lyder jo som om den skifter gear, så det er faktisk mega godt lavet. Det er der faktisk flere og flere traktorer, der bliver lavet sådan herinde, at det lyder som om, at de har en gearskift. Sådan. Den drejer bare desværre ikke ret skarp. Så lyder det også som om den har luftbremser, ligesom lastbil. Det tror jeg faktisk ikke den har, det ved jeg den ikke har, sådan en lidt ældre model. Den sætter vi der. Nu kører vi jo lige imod. Så kan vi jo lige slukke den der. Så. Så skal vi have fat i. Vi skal faktisk bruge den lige om lidt. Fordi hvad har vi af såmaskiner? Vi har sådan set kun den der. Og hvad kan vi så med den? Det kan jeg ikke huske. Det kan vi se herinde i vores garage, et eller andet sted. Der kan vi så, jo, det er nogle gode ting vi kan så. Vi skal ikke bruge halm lige nu, så jeg tror egentlig det bliver sojabønner. Vi lige tager. Og der tager vi lige den her. Ja, når jeg kun har tre traktorer, så bliver der jo faktisk kørt en lille smule mere i dem end normalvis. Ikke fordi jeg kunne aldrig drømme om at sætte den her over på vores TV10'er. Men nu skal vi se om han kan lave den derovre. Og hvis han ikke kan det, så må vi jo finde en eller anden lille bitte gårdtraktor. Ja, gårdtraktor hedder det vel egentlig. Og så skal vi have den der inde på. Ja, min såmaskine den er faktisk heller ikke ret stor. Ikke, og der er faktisk allerede noget i. Nå, det er jo lige meget. Det kan vi lige ændre til sojabønner. Og jeg ved ikke, hvor meget det tager herovre, men det kan ikke være ret meget. Så er den der færdig. Så kan den der blive gødet en gang til, når jeg lige får tid. Og det kan også være, at vi når det inden det begynder at regne. Ej, jeg tror faktisk ikke, der er nok i den her. Så, og så kan jeg trykke på den der.
Det der, det ser jeg ikke rigtig ud med stube nede under. Kan den ikke så direkte? Det troede jeg faktisk, at den kunne. Det kan jeg ikke. Op med det igen. Og sluk. Og den kan vi lige sætte her. Så skal vi have fat i en anden traktor. Så tager vi en Ford den her gang. Jeg har faktisk kun én Ford. For få uger siden havde vi tre. Nu har vi en. Og den er mega god. Og vi har en Harv 1 eller andet sted. Den står derinde. Den er godt nok ikke ret stor. Men man kan faktisk ikke få en lille fin Harv, synes jeg ikke. Jo, så stod noget med noget. Vi har da en tallerken Harv stående der. Jeg synes nok, der var et eller andet med en Harv, som... Det var faktisk en, der skrev i en kommentar, at jeg kunne købe sådan en tallerkenhav her. Og hvor mange hestekraft den lige kræver, det ved jeg faktisk ikke. Det er ikke engang sikkert, at vores Ford den er stor nok, men det finder vi ud af om ganske få øjeblikke, når vi kommer herover. Jeg har faktisk sat den til at folde ud. Og det tager rimelig lang tid. Den kan jo også så græs. Jeg kan da vide, hvad den mere kan så. Åh, oh, den kan da dog ikke så det, vi skulle. Vi skal nok helt ud til kanten og holde. Men den kan vi jo faktisk passende bruge, når vi skal så raps en gang. Sådan der. Og eftersom der er græs nede i vores forager, så kan vi jo egentlig bare hæve og vende. Så det kan ikke tage mange minutter at køre det her over. Det håber jeg i hvert fald ikke, det gør. Jeg skal huske med raps, at den her den kan, men jeg tror, der er jo et eller andet med, man kan så raps efter man har sået et eller andet ned, men hvad det lige er, det kan jeg faktisk ikke huske. Man kan efterså på en eller anden måde. Er de 5-6 gange frem og tilbage, det får vi hurtigt overstået. Ej, min plan er med min TV10 at se, hvor meget det egentlig koster at reparere. Fordi, det kunne godt være, at det kunne give lidt bedre at ikke at få den repareret. I stedet for, at det kommer til at koste mange, mange penge. Det er man jo nødt til at tænke på. Det skal jo gerne kunne betale sig. Og så skal jeg faktisk også have betalt for det kalk, som de leverer. De leverer alt for meget kalk. Men det er nu også fuldstændig ligegyldigt. Det skal vi nok få brugt. Og det skal jeg have hjem og lægge faktisk lige på det græsstykke, jeg venter på her. Det er det eneste sted, jeg lige synes, jeg kan lægge det. Jeg kunne selvfølgelig bare pløje den mark her større også, men er det måske lidt bedre, og hvis jeg ikke synes, markerne er store nok, så kan jeg måske sælge dem og så købe en større mark i stedet. Så kan du ved med at udvige og pløje og pløje og pløje. Så nu har jeg jo ikke pløjet ret meget. Det gjorde maskinstationen på sådan set for mig derovre. Men alligevel. Jeg er ikke fan af, at man pløjer markerne helt vildt store, men jeg er til gengæld fan af, at man pløjer helt ud til hegnet. Så vi ikke har en masse af græs liggende i foråret. Det er spild af god agerjord at have en hel masse liggende over det hele. Det her er vi færdige med lige om et øjeblik. Så er det job faktisk overstået. Og det her, det skal vaskes inden, det skal noget som helst, fordi det er allerede ret meget beskidt. Det passer mig også fint, fordi jeg kunne faktisk godt tænke mig, at jeg lige får flyttet vaskeren. Så den ikke bare står helt op, hvor vi stort set aldrig kommer op. Så den her, den kan jeg lige sætte her. Sådan, fordi jeg ved faktisk ikke lige, hov, der kom lige en motorsav. Jeg ved ikke lige helt, hvor vaskeren skal stå. Han er ikke lige her selvfølgelig, for der er jo ikke rigtig noget vand. Det skal jo gerne være over ved en eller anden bygning, hvor der gerne skulle være vand. Så tager vi lige det her. Nu er det næste, det må være en større såmaskine. Og den står stadigvæk på søjebøn. Det ser meget bedre ud, det der roso. Det var da mega godt, at du lige brugte en hel masse tid på at køre og prøve at så direkte i en pløjemark med en såmaskine, der faktisk overhovedet ikke er beregnet til det.
Og det var godt, at vi fik det vist til en hel masse. Nå, det er ligegyldigt. Nu skal jeg lige have den mark, jeg så din far. Det gør jeg egentlig bare lige ved at dele den her på midten, tror jeg. Og så har vi nogle dejlige sojabønner. Når det engang er kommet op og er blevet gødet en gang til, og formentlig også blevet sprøjtet for ukrudt, så skulle der gerne være mulighed for, at vi kunne få rimelig godt udgødt ud af en forholdsvis lille mark. En gang tilbage, og så lige en gang ned op i forært dernede, fordi der var selvfølgelig, skulle jeg jo se, om jeg kunne vende ud på græsset. Og det kunne jeg faktisk næsten uden lave helligdag, men dem skal jeg lige have fjernet. Og så kører vi over og sætter det her, og så skal vi have det kalkfjernet, der ligger oppe på marken oven. Og gummigeden stod faktisk derovre for kort tid siden, så mon ikke den gør det igen, eller stadigvæk hedder det. Så tager jeg lige en tur ned her. Så skulle det faktisk være på plads. Og vaskeren, den kunne jeg jo selvfølgelig lige flytte med det samme. Så er det ikke gjort. Og nu burde jeg jo nok have sat tvillingmontering på, eller tvillinghjul, monteret tvillinghjul, eller hvordan man lige siger det. Men den lille mark, det betyder nok ikke så meget. Den her, den kan lige bare lige komme ind og stå med det hele. Der, så skal vi lige have det hele sænket. Sådan, og sådan. Jeg vil trykke på en knap, og så er det afsted. Sådan, så skal vi se. Vores vasker. Jeg ved ikke, om det vil være bedst at have den stående lige nøjagtigt her. På. Jeg kunne faktisk også stå heromme. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg skal. Det kan vi se. Hvis den ikke kan stå derovre, på grund af, at det står for tæt på, så sætter jeg den herovre. Lige nøjagtigt her et sted. Og så må vi lige se, om den kan stå ordentligt. Det var da faktisk rigtig heldigt, at jeg lige nøjagtigt nåede at blive færdig med at så, inden det begyndte at regne. Det passer mig da ganske fint, den er der. Ja, vi er jo nødt til at sælge den, faktisk. Ja, det gør vi, fordi der er ikke nogen grund til at... Men nok hellere lige gå tilbage og så købe en ny. Var det ikke herinde under? Det var det ikke. Det er placeables. Der og miscellaneous. Den kunne stå derovre. Så skal vi lige tættere over. Jeg lige dreje lidt. Jeg skal lige zoome lidt ind, så jeg også kan se, at jeg sætter den det rigtige sted. Jeg kommer til at sætte den inde midt i en bygning eller et eller andet. Eller skal den stå her? Nej, derovre, der står den nærmest ude midt i det hele. Ja, det gør ikke noget, den står ude midt i det hele. Det er lige blevet nemt med mig selv om. Og den skal selvfølgelig stå den anden vej. Så den står med håndtaget ud. Jeg skulle måske lige have lagt noget grus over. Jeg ved ikke, om det er upassende at vaske i grus, faktisk. Ej, det skal nok, det forsvinder af. Men jeg er nødt til lige at lægge noget grus her, om det er jeg simpelthen nødt til. Hvis vi har penge til det, og vi har lidt. Og det der er vist lige voldsomt nok. Så kan vi jo ændre sådan der, og så kan vi se, om vi kan finde det grus her igen. Det må være det der. Nu ville jeg faktisk gerne have haft en firkant. Den var der. Så vil jeg også helst gerne have, så det kommer til at gå lige ud. Og det gør jeg lige ved at ændre kameraet en lille smule. Det der, det var ikke helt lige. Så tror jeg faktisk, at jeg så nogenlunde fik styr på det. Den sætter vi der, og så vil jeg bare køre lidt frem. Det var så ikke helt lige, vi kan egentlig bare lige køre derhen, og så skal vi helst ikke gerne længere ud end her.
Må jeg lige se, om jeg lige kan... Det kan godt være, at det har været nemmere med en stor firkant, faktisk. Det blev der. Så skal vi have fat i den der igen. Og se, om vi lige kan få den sat. Og den står sådan nogenlunde lige. Det gør den vist der. Så skal jeg lige dreje om, så der er ingen grund til, at den stikker ud fra huset af. Den kan stå. Sådan! Der står den. Mega fint! Det koster så lige lidt penge, men det er der ikke noget, jeg gør ved. Det kunne da måske være, at jeg kunne lave sådan, at jeg kunne køre den her vej rundt. Det kan jeg lige prøve. Det kunne egentlig godt være, at det måske var en bedre idé. Så skulle jeg nok have vendt vaskeren en anden vej. Så skal vi lige have både jord og kalk og alverdens ting, hvad skal der de her maskiner. Ej, de blev da alligevel lidt rene af at stå ude i regnen. Jeg ved ikke, hvor meget regnen egentlig tager skidtet her i FS19. Men i 17'eren kunne man jo faktisk få et mod, der gjorde, at den nærmest blev helt ren hver gang, man var ude og køre med det. Og nu fik jeg jo lige nuppet pladsen med en anden maskine. Ja, det var lige før, at jeg ikke har plads nok her, selvom jeg egentlig synes, at jeg har lavet gruset ret langt ud. Det kunne godt være, at vi måske bare skulle tage den traktor her til næste job. Og næste job, det bliver lige til at starte med i hvert fald at lukke de port her. Og så skal jeg lige ind i læ, fordi nu skal jeg nemlig lige prøve at se, hvad for en vogn jeg har, der kan være mest i. Jeg ved faktisk ikke med den lille grønne, jeg har, om der kan komme så mange sider på, at den rent faktisk kan komme til at have mere end vores kornvogn. Den der, der står, er 5700, den kan have 20.000, den der. Så nu prøver jeg at gå ind i det rigtige, så kan vi rent faktisk også se, hvad vi laver. Og den ligger under mods der. 18. 6. Det skal vi ikke give 6.500 for i hvert fald, når vi har en vogn, der rent faktisk kan tage 20.000. Som står lige nøjagtigt heroppe. Og det værste ved det regn her, ikke? Det er jo faktisk, at det der hø, det bliver vådt, og det gør vores halm også. Ah, vores halm kan jeg jo egentlig bare rive sammen. Jeg kan egentlig også rive høet. Fordi hvis det bare lige er sådan en by, der kommer, så behøver vi ikke at vende det og sprede det, og jeg ved snart ikke alt hvad. Så kan vi nøjes med at bare lige rive det en enkelt gang, når det har lagt at tørre. Så plejer det faktisk at og blive rigtig godt igen. Så lister vi om til vores Mark 30 og låner en gummiged til at læse 20.000. Jeg tror, så er der lige en chat mere tilbage, men det er vi også nødt til at køre hjem. Og det er jo faktisk nok 7 skovlpuller, jeg skal have i. Næsten 7. Så, og der er ingen grund til at slukke. Så låner vi lige den her lipære igen. Og får læsset alt det her kalk her. Og kørt hjem, og så ligger der jo formentlig ikke ret meget tilbage. Men det er jeg også nødt til at køre om og hente. Så det gør jeg lige. Og så ses vi, når jeg lige har kørt et par læs kalk hjem. Og læsset der hjem på græsset bagved. Vores lille mark, som vi lige har sået.
så kommer jeg lige med de sidste 3.214 liter. Som lige netop ikke kunne være i hverken skoven eller nogen ting. Jeg tænker, hvis det kan være i skoven, så kunne det jo være, at jeg lige kunne køre hjem med gummihjelm eller stab. Det kunne det ikke. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan bakke op i stakken, om jeg kan lave det her en lille smule højere. Det er ikke sikkert, jeg kan det. Det kunne jeg godt. Det var overraskende over. Så skal jeg lige over og se, om jeg kan få den vogn her tippet op herover, hvor vi vasker. Så jeg lige kommer til at vaske den inden i. Det er ikke sikkert, jeg kan. Det kan være, den bare tipper ned igen, når den er færdig. Men vi skal have kalket ud. Og det tager vi jo også bare lige den her vej rundt. Jeg tror, jeg simpelthen laver en vej. Så den tipper. Så er det den nemme med at få fat i en slange i en fart. Sådan, fordi jeg tror faktisk, at den sænker igen bagefter, når den er kommet op. Eller gør den? Eller får jeg den der bøjle der i hovedet? Stopper den nogensinde? Ej, den blev. Den blev her. Mega godt. Så traktoren får lige en hurtig squeeze vand igen. Og på med den der. Nå, det var ikke min plan, at vi skulle have våd hø eller våd halm. Men så var det lige i dag. Og fårene, de producerer stadigvæk noget uld. Jeg skal faktisk over have ryddet op derovre. Så kan det her, det kan lige stå her i dag. Sådan en vogn, den burde faktisk stå tippet en lille smule, når jeg lige har sprøjtet med vand, og når den også egentlig står en lille smule ude i regnen. Det har den overhovedet ikke godt af. Vi tager lige og... Den der... Så skulle jeg nok have pillet de her gafler her af. Vi er nødt til at rydde op over. Hvorfor bliver det ved med at hæve det der? Det gjorde det. Nå, det var lige en fejl. Den sætter vi lige. Der, så skal vi lige have fat i skoven. Så kan jeg give den græs og vand og hvad de ellers lige skal have. En anden dag. Den var der. Sådan. Der er faktisk en lille chat i den her, kan jeg se. Se om jeg kan gøre det uden at... Det kunne jeg så ikke. Uden at lave en eller anden form for... Jeg lavede i det for mig selv. Det er fint, der er hø i den. Så kan jeg ikke finde ud af det. Det må jeg lige have tippet af så. Sådan, jeg kan nok vide, hvordan det var kommet der i. Ja, jeg har nok lige kørt forbi herude på marken, efter jeg havde vendt det. Så har han nok lige besluttet sig for, at der lige skulle nogle procenter i. Og det kunne lige være der det hele. Faktisk nemt. Og det kan komme der i. Sådan. Så kan vi lige prøve at se, om de ikke bliver en lille smule gladere. Det gør det, for den kommer helt op, og det her det er længe nok. Nu har vi 9, jeg synes ikke rigtig, det giver flere får. Ah, det er fint, at vi kun kan have 80 får. Så blev den lige 100%. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, kan vi bygge mere får, halløj, heromme? Det må vi prøve at kigge på, om vi kan få nogle flere på et tidspunkt, fordi det vil jeg da faktisk gerne. Det synes jeg da egentlig godt lige, at jeg kan magte og passe. Det er jo ikke det sværeste. Nå, det er vi slet ikke penge til lige nu. Så det bliver ikke på den her side af jul. Åh, det gør det. Sådan, det var egentlig det, vi nåede for den her episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.